Det er godt, der er noget, der er sommertid, ikke? Op, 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 op om morgenen. Op, op, op. Op, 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 Voldtægtsbror er kommet. Og I har helt sikkert set ind i rapport. Nej, men der er en rigtig gang, at det pikke hjem, så vi fik 1000 kroner. Du har vist lidt. Op i hovedet er du ikke? Jeg rejser, ja. Og så ryger han has. Så vil sige, at hun tager med en has om. Dem tre bøf, dem skal du ikke veje for, når du så. Ja, men hvornår fanden kom musikken? Hey, moment, moment. Det vil ikke finde mig. Op, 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 op om morgenen. Den går helt ind i din hjerne. Op, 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 op om morgenen. Op, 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 op. Kom så, kom så, kom så. Jamen, har det været der over ved Kim Larsens Tivoli? Nej, men jeg gider ikke. Hej, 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 hej. Ja, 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 ja. Jeg skal da have min scooter med hjem. Nej. Jeg skal da have min scooter med hjem. Nej. Jeg står her ved at låse min scooter op, ikke? Ja, hvad så? Min nerve, de er altså lige ved at brænde sammen. Der er ingen musik kommet endnu. Det er ikke noget. Gada, gada, gut. Op, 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 op om morgenen. Op, op, op. Op, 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 op. Det er noget forbandet, det svinger, ikke? All right, er det one size? Well, well, well. Det var det hele.